Hej, vi søger lige nu skraldefolk til faste stillinger og afløserstillinger her på Fyn. Melgaard er en solid familieejet dansk virksomhed fra Sønderjylland, men vi kører også på Fyn. I øjeblikket varetager vi dagsrenovationskørslen i Assens, Kerteminde, Middelfart og Nyborg. For at søge job som skraldemand skal du have stort kørekort og EU-bevis. Her er styr på både løn, arbejdstøj og materiale, og som skraldemand der har jeg ansvar og frihed i mit job. Det vil være en fordel at bo centralt, da du i en ansættelse bliver tilknyttet flere afdelinger på Fyn på samme tid. I visse områder er der mulighed for både 4 og 5 dages arbejdsuge. Mødetiderne er kl. 5 i Assens og kl. 5:30 i Kerteminde, Middelfart og Nyborg. Som afløser er det også muligt at arbejde 37 timer om ugen, og på sigt er der mulighed for fastansættelse, hvor du kan få din egen faste tur. Hvis du har et godt fysisk helbred og kan lide at arbejde udenfor i alle slags vejr, så kan du blive min nye kollega. I Melgaard sætter vi en stor ære i at gøre et godt stykke arbejde, at man er stabil og møder til tiden. Vi har godt kollegaskab, og der er altid plads til et godt grin, så gå ind på vores hjemmeside og find jobbet derinde.